Lav et hul her. Lav et hul her. Jamen ellers så skal vi holde dig i benene. Det kan holde dig i benene. Ja. Er der ikke nogen, der kan holde? Er det ikke vend på hovedet, så han kan tage op i? Ja, sådan der. Sådan, Mark. Det går rode. Jeg har været hjemme. Ekstra daglig op, så får jeg over på det. Kan du lige gentage det? Alf Svandholm, Torre Kølsvej 42, anden sal. Han har en pænt stærk bonger her. Det ser godt ud.